Trænger du til lidt fornyet inspiration til din løbestil, så skal du se med i næste udgave af Fit Talk, hvor det handler om fladfodsløb. Jeg har løbecoach Claus Rasmussen i studiet, som ved alt om at løbe på flade fødder. Og Claus, hvorfor er det så sundt at løbe på flade fødder? Det er det, fordi det var sådan, vi løb, da vi var små, og der havde vi ikke så mange problemer, som vi typisk får, når vi bliver voksne. Problemerne kommer, når vi bliver voksne, men vi kan undgå dem. Se med i næste udgave af Fit Talk. Det er muligt at se mere DK4 Fit hverdag fra 7 til 8 og 12 til 13. Tirsdag aften kl. 20 samt lørdag fra 8 til 11.